hjem. Hun er god, hun siger bla bla. Man behøver ikke at forstå det hele. Ikke at forsvare. Hvorfor dobbelt dit, når vi nu skal dele? Jeg er ikke så vild, spørger sig. Er I klar til sidste gang? Hvorfor er man til, man ikke Endnu højere! Så er det så højt I kan! Tusind tak, hvor I gode. Rigtig mange spørgsmål. Ikke så mange svar. Men det var nogle gode spørgsmål. Det var det. I er ret heldige i dag, skal I bare lige vide. Fordi I sidder lige nu og kigger på 3 af verdens klogeste mennesker. Hvem er det, der griner? Hvem sagde nej? Jeg der siger nej, I skal gå ud. Det gider vi ikke finde os i. Ej, selvfølgelig bare en joke. Men det er rigtigt, hvad Tobias siger. Det er faktisk slet ikke for sjovt det her. Vi er faktisk 3 af de klogeste. Bless you. Vi er faktisk 3 af verdens klogeste mennesker. Og derfor vil vi gerne lige bevise det. Så hvad skal vi gøre? Vi beviser det. Hvad er 3 plus 2? Jeg synes da lige, vi skal have 3 spørgsmål fra publikum. Og vi svarer på det. Vi kan svare på det. Vi kan svare på alt. Prøv at høre. I sidste uge var der en lille pige, der spurgte, hvorfor at solformørkelse opstår. Og ved du hvad? Vi kan svare på alt. Det var lige den eneste, vi ikke kunne svare på. Nej, det kan vi godt. Nå, det kan vi godt. Ja. Okay, er der nogen, der har nogle gode spørgsmål, så hopper jeg lige herned. Op med hænderne, så finder vi nogen, og så svarer vi på det. I skal bare føle jer fri. Hvordan i alverden kommer man overhovedet deroppe? Jeg kan godt at snakke med jer. Nå, det kan man nok. Er der nogen, der har et godt spørgsmål? Du har en hånd her. Er du klar til at stille et spørgsmål? Okay. Hvad hedder jeg? Nå, okay. Var det godt at se dig, Marie? Kan du lige rejse dig op en gang? Ja, kan du lige rejse dig op? Det er Marie, jeg kender hende. Nej. Jo, det er Nicoline. Det er Nicoline eller Louise. Nicoline. Hvad hedder du? Jasmine! Og der kan vi bare se, at... Der kan jeg bare se, at vi var tæt på. Ja, vi skal have et nyt spørgsmål. Det snakker vi ikke om. Vi skal have et nyt spørgsmål. Vi går herover. Hej. Hvad er dit spørgsmål? Hvad er Mortens yndlingsfarve? Hvad er Mortens yndlingsfarve? Nej. Nej. Kan du svare på den, Tobias? Ja. Morten har ikke en yndlingsfarve. Han kan bare godt lide regnbuer. Jeg er vild med alle farver. Er der nogen, der har nogle svære spørgsmål? Nogle filosofiske spørgsmål? Du er meget ivrig herovre. Er du klar til at stille de spørgsmål? Hvorfor er I så flotte? Ej, det var nogle gode spørgsmål i dag. Drenge, er det min tur til at Snakker skal svare på den. Ja, det kan jeg sagtens. Nu skal I høre her. Det handler om morgenrutinen. Stå op klokken 5 om morgenen, tag et isbad, 100 armbøjninger, tag et koldt bad igen, derefter et dampbad, på med fugtighedscreme, og så lidt dampbad, og så fugtighedscreme, og så havregryn. Ej, for klem ryggen og grin. Ja. Og husk nu også at tjekke, hvilke aktier, der går godt. Okay, Ja. vi skal have et sidste spørgsmål. Skal vi have et... Okay, vi Er tager der et nogen, der har... spørgsmål. Undskyld, vi skal have et sidste spørgsmål. Jeg synes, vi skal have en helt herom. Et rigtig svært spørgsmål. Du er klar på et spørgsmål? Hvad er det? Hvorfor fejrer man jul? Hvorfor fejl... Hvad skete der? Der er trappetrin heromme. Hvorfor er der det? Nå, lidt vej. Hvorfor fejrer man jul? Ja, den kan Morten svare på. Hvorfor skal jeg så? Den svarer du på, Morten. Okay. Fedt. Det er jo noget med Jesus. Ikke? Og Jesus, der blev født. Nej. Og ved du hvad, det er derfor, vi er Verdens klogeste mennesker. Tak skal I have. Okay. Kan I bare se? I beviser det.
Ja, jeg synes heller ikke, vi skal have flere spørgsmål nu, faktisk. Nej, de er for nemme. Ja, spørgsmålet er for nemme. Fordi hold det op, det er et bevis der, var. Ja. Jeg vil faktisk gerne lige fortælle en historie. Vi kan lige hurtigt klaveret. Igen? Ja, bare lige hurtigt. Okay. Og jeg vil gerne lige spole tilbage til sommeren 2013. Jeg havde flere år i streg prøvet at lave videoer, som aldrig blev set i morgen. Men så en dag i sommeren 2013, så skete der noget vildt. Jeg lavede nemlig det, man kalder for en viral video. Wow, hvad skete der så? Ikke afbryde, Tobias. Jeg lavede en viral video. Og det var én video på Facebook. Hvad sagde du lige? Facebook. Okay, jeg hjælper lige her. Til jer, der ikke ved, hvad Facebook er, så er det der, hvor jeres forældre lægger pinlige selfies op fra ferier. Hvad? Det er der, det er. Tak, Tobias. Bare videre, I kan. Skal jeg også videre? Ja. Og så... Okay, det lyder rigtig godt video, men nu er det lige mig, det handler om. Ja, så det er mig. Jeg kommer bare lidt ind i stemningen. Jeg kan så videre. Det var meget fedt. Tak. Okay, og så efter den her virale video, så begyndte jeg pludselig at få en masse følgere på Facebook og på YouTube. Og det her, det var kun på grund af en viral video. Og jeg tænkte, hvordan kunne det her ske for en lille dreng fra Vojens, som ikke troede på sig selv? Det jeg prøver på at sige her, det er, at ligegyldigt hvor dårlig man er til noget, så skal du altid dele det på Facebook. Tobias, er du sikker på, at det var det, Det Morten var ville sige? overhovedet ikke det, jeg ville sige. Nej. Fordi det. Ja. Okay. Det jeg faktisk prøver på at sige her, det er, at det faktisk er derfor, at sommeren betyder så meget for mig. Og derfor har vi lavet en sang om det. Det er sommer nu. Solen er fremme. Folk de spiller jo, og de er det klamme. De krammer stramme, og folk går amok. De vil gerne have en lækker sommerkrop. For en bageri og en lækker pølse. Bierne de kommer frem, de kan også lide pølse. Det smager godt, det var godt jeg kom forbi. Min ostepølse kan jeg bedre. Er I klar? Er på stranden med min ven der hedder Jeppe. Det går dårligt på en alt for lille tæppe. Det fjerner sandet, så vi kan slappe af. Tog en drink i hånden, men så kom det tilbage. Er I klar? Den danske sommer. Er I klar? Du ved ikke kommer. To skridt frem, drik med lunds, hopper ned og drik en duft. Den danske sommer. Jeg bare ikke kommer. Det er sommer nu. Vi skal ud og bade. Se de nye badebus. Det gør folk det glade. Jeg springer i, og mit badebukser er væk. Jeppe, har du set det? Nej, det har jeg ikke. Er på stranden med min ven, der hedder Jeppe. Og han tisser på mit ben og på mit tæppe. Der var en ramme, og det hjælper med urin. Men der er ikke rammer, det er bare ekstrem. Er I klar til at synge mega godt med? Den danske sommer.